alle sammen, og velkommen til en butterflips video. I dag, der skal vi lave butterflips, lidt som jeg lige sagde. Og allerede nu, der siger jeg, husk at like, hvis I godt kan lide den her video. Og husk også at abonnere, det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Og ligesom jeg sagde, så skal vi lave en butterflips video. Og i dag, der har vi en gæst med. Kom on her, Lukas. Skal det gøre det? Skal der, bro. Og i dag Skal jeg bære kameraet? vi en flaske med. Skal vi tage op? Okay. So close. Vi kan se, hvis den lander. Måske. Det ved jeg ikke. Bruh. Jeg kan ikke se det alligevel, Jack. Så din tur. Okay, jeg er lidt roligt. Skal vi begge to skifte sig? Ja, vi skiftes. Jeg er lidt roligt til det. Lukas, gør det sådan. Gør det her. Sådan, Okay. at de også godt kan se det. Okay. Jeg er lidt roligt til at det bedre flip. Hvis jeg ikke vidste det. Okay, det var så Kasper det. Kasper det er så i til der. Gør der. Nej. Og hver gang man lander, så må man gøre det en gang til. Okay, også. Bruh. Er det ikke min tur så? Det var det. Og hvis den den. Gør det sådan, at de også godt kan se det, Lukas. Jeg er bare for vild, jeg er. Når du er rigtig. Hvis den lander på noget, må man prøve 2 gange. Og så er det din tur. Okay, nice. Det er godt. Ui. Prøv at vente. Min tur, dumme. Er det vand i den? Ja, sgu da. Jeg tror lige, det var mælk i. What the? Lukas, du skal sidde her. Okay, så skal jeg ikke Så bytter vi plads. oversæt på. Hvad var det der? Okay. Iskold, bro. Lidt der. Kom nu. Lukas, prøv at gøre sådan her. Okay. Gør sådan, de også godt lige kan se det. Okay. Nu skal vi se min iPad. Gør sådan, at de godt kan se det, Lukas. Okay, siger man. Det var fint nok. Ui. Et på. Den her video kommer til at drille Kasper. Jeg skal prøve at slå flasken, ikke? Det er dig. Okay. Ikke sådan. Gør det med en hånd. Ikke sådan her. Sådan her. Et på. Jeg er ved at gå i stykker. Og hvad så? Det vender ud over dig. Tæt på. Og sidst i videoen, der må Lukas holde det her ud over mig. Yay! Udenfor. Okay, godt. Reset. Okay. Og det viser han nemlig ikke. Men det vil jeg. Jeg vil kaste flæsken lige ud på dig. Må jeg tage mere vand i så? Nej. Okay, godt. Jo, det må du gerne. Ja, så vil jeg tage fuld i. Jeg skal bare lige vide, at grunden til, at vi ikke klipper i nogle af videoerne, det er fordi, jeg ikke kan finde ud af at klippe. Skal vi i kommentarfeltet i den, man klipper? Det ved mig, Kasper, ikke? Ja. Og jeg kan allerede sige... Okay, nu glemte jeg, hvad jeg helt skulle sige.
Nå ja, der kommer også butterflips og andre videoer senere i fremtiden. Men... Om halv time laver vi en video om jeg skal kaste den i hovedet på Kasper. At hvad? Senere. Om halv time laver vi en Nej, video. senere i dag, der laver vi også en video, hvor han skal hælde 5 af dem her ud over mig. Yes. Det var dumt sagt. Jeg må selv tage vand i. De skal være helt fulde. Og det bliver ikke sjovt for mig. Det skal være brandvarmt. Nej, det skal nej. Det skal være koldt. Okay, så gør det så koldt, du fryser. Nej! No! Jeg skal nok lige ramme mig i hovedet. Ej, stop, seriøst, stop. Det var det for videoen. Nej. Kom mere. Lukas, stop. Seriøst, det skal vi altså ikke gøre. Jo. Og kan I egentlig godt se flasken? Ja, det kan de godt. Yeah. Fail. Stop så. No. Destruction. 3 Hold kæft. Stak i MC. Han er for vild. Destruction. No. Destruction. Se, jeg ramte med mine fødder. Hvis I godt overhovedet godt kunne se det. Og den her, den kommer til at vare, den her video, den kommer til at vare 11 minutter I 6 eller i 10 minutter. Jeg sidder her Og hvis I bare lige vide, det vil faktisk gøre mig rigtig, rigtig glad, hvis I liker. Fordi min største drøm, det er bare at blive en god YouTuber. Det er min største drøm. Det er det ikke. Jo, det er. Mongo. Og jeg kan allerede sige nu, på den her kanal, der bliver der ikke noget med spil. Unsubscribe til mig. Og han starter ikke nogen video. Bare lige så I ved det. Fuck dig. Det gør du da ikke. Jeg tager en iPad, det gør det. Og ham der, han har faktisk en plejemor. Ja, det ved jeg da godt. Så det er ikke... Hold kæft, det går ondt. Og nu bliver jeg næsten lige lændt, men jeg har lændt flere gange i dag. Ja, det ved jeg godt. Men stadig er det mega dumt. Jeg er bedre end dig. Hvis I ikke vidste det, så er hans hund. Så er en af hans hunde døde. Ja, min hund Mille, det er en labrador. Den døde for ikke så lang tid siden. Og det er lidt synd for ham. Ja, fordi den har jeg nemlig haft lige siden jeg blev født. Jeg blev født, der var den 2 år. Ja, og der var den døde, var den 11. Er det ikke rigtigt? Nej, den var 12. Okay, Så. så. Det var den 10. Den på noget. Not so very good. Hvis den gik i stykker der, så ville det være lol. Ej, det gør den ikke. Ja. Nå, men nu skal vi til udenfor, så kan han hælde det her ned over mig. Ja. Det gør du det bagefter. Nej. Vi skal ikke sko på eller noget vel. Nej. Jeg gør det med den der. Nej. Oj. Okay. Jeg skal
mere i. Og subscribe. Og subscribe til Ja, og det var alt for denne video, og husk at like den. Nu skal jeg lige